bloopers. Hej alle sammen, og velkommen til den her splinter nye kanal. Her er Lakke. Hej. Og mig. Ja, jeg vil Lukas, og vi vil lave en helt ny kanal, der hedder Cooking with LL. Ja. Og hun har søgt sig op til mig seriøst. Hej og velkommen til den video. Det her det er Lukas. Ja. og vi vil selv gøre alt, hvis det her kanal. Vi vil lave vlogs, cooking videoer og bloopers også, hvis vi kan. Og der er en citron. Ja, meget spændende. Og ja, vi vil bare lige hvad hedder det, for sådan sige, jeg kan snakke i dag, og ja, jeg er bare cool her. Ja, vi vil lave vlogs, cooking videoer og ja, bloopers også, hvis vi kan, så livses og noget, som den der video her. Ja. Så ja, jamen så ses vi i næste video. Hej hej. Hej.